Hvad sker der? Ja, jeg har kun en kniv. Ja, ja. Jeg har overgivet mig Skal jeg nok frivilligt. sende til dig. Er jo... Hej. Hvad skal... Hvad... Jeg tror, de har ramt en hjerneskade. Nej. Tag det så fast. Hvad fanden? Fedt. Au! Jeg skal lige komme væk af den her vej her. Når du har en pistol på dit ansigt, så prøv at frygte dit liv der. Jamen, det gør jeg da også. Jeg har forklaret dig 450 gange. Prøv lige fat med nogle gange og se. Okay, hvad var det, du sagde? God. Det der, det kommer direkte. Jeg kan ikke høre dig. Ja, du er fremmed. Ej, det er umuligt, det er sikkert der. Det skider jeg på. Du kan godt skrue lidt højere op, din homo. Nej. Det var ikke ment. Sorry. Det var godt.